I dag er præcis et år siden, at jeg lavede min første cover af Behemoth, O Father, O Satan, O Son. Og jeg tænkte, her på årsdagen, så tænkte jeg, at vi ville lave det igen. Fordi det første, det var ikke særlig godt. Det nåede næsten at få 1000 visninger på YouTube, hvilket er stort for mig, knap så stort for nogle andre. Men det er i hvert fald det, jeg har planlagt, og jeg vil bare sige tak for et fænomenalt år indtil videre. Jeg håber, at næste år det bliver lige så fedt. Jeg vil specielt gerne sige tak til min klasse Anny for rent faktisk at have valgt den her sang til at starte med. Det har virkelig skubbet mig frem, synes jeg. Og så også altså generelt tak til alle, der har støttet mig, alle mine abonnenter på YouTube, alle dem, der har liket mig på, mig på Facebook, og alle mine, alle mine venner, der har støttet mig igennem det hele. Og så vil jeg sige undskyld til alle dem, jeg har skræmt ude i Lystrup og omegn, ved dem er den stykker af. Så jeg tænkte, lad os bare gå i gang med det her, og håbe på, at jeg gør det bedre end første gang. Stay tuned. Tak.